med et navn, der hedder Nike Factory. Nu begynder jeg. Vi starter med lidt opvarmning. Det skulle vi have set. Og nu laver vi lidt mål for ham der verdens bedste goalkeeper. Et goalkeeperspil. For verdens bedste goalkeeper. Forsøg, mand. Det er vores første udsendelse i dag, så vi er lidt glade for, at vi tjener nogle penge. Det er kun derfor, vi gør det. Jeg er glad for, at det er første gang. Så vi skal også have noget hygge. Kæft, meget grim. Vi startede med at spille fodbold for et år siden. Det var faktisk i Freja. Det kan jeg huske. Kom så på det. Det var faktisk ikke i Freja. Det var et andet sted. Vi spillede ikke på samme hold. Så. Nu skal vi til at drible hinanden. Se, hvordan jeg bærer mig, når jeg scorer. Egentlig ikke. Emil, kom lige her. Jeg skal lige vise noget. Vi skal vise verdens sejeste sko. Verdens sejeste sko. Jeg kan ikke finde ud af at optage sådan. Ej, så skal vi tælle det helt om, Fred. Vi skal tælle det helt. Jeg har dem faktisk. Ja, men vi skal tælle det helt om nu. Det går bare noget musik på. Ja, læg noget musik på. Hvad? Så han har en god idé, læg noget musik på. Så behøves vi heller ikke høre på dig, når du løber rundt og skrige. Lige nu. Nej, senere. Jamen, vi kan sgu da